sige en meget, meget stor tak til Hanne Schindbæk, som har kæmpet med det her som en meget, meget brav kvinde. Til Katja Gottlieb, som er sekretær for klubben, og til Christina fra Have Kommunikation, som har gjort et helt fantastisk arbejde. Tak skal I have. I skal nok få masser af kængkys og endnu mere tak senere. Nu skal vi til noget, som aldrig er sket før. Et menneske i Publicistklubbens bestyrelse, det var ikke mig, fik den fremragende idé for noget tid siden at sige, jeg synes, der er et menneske, som vi skal hædre på en måde, som intet af vores kolleger er blevet hædret tidligere. Og det førte til lidt diskussion, meget kort, fordi alle var enige om, at hvis der er én kvinde, et menneske i vores stand, som fortjener en helt særlig pris, så unik, at den faktisk aldrig er uddelt før. Jeg tror ikke, vi skal forvente at se den uddelt sådan lige med det samme igen. Så er det ingen ringere end Lisa Nørgaard. Hvor er du, Lisa? Der kommer hun. Jeg havde egentlig også overvejet, Lise, at give dig et livslangt medlemskab af Publicistklubben. Men jeg har sagt, at jeg synes, vi skal begrænse til 20 år for lige at se, hvordan det går. Og så kan vi jo altid vende tilbage med resten. Vi har lavet en lille film, som vi måske kan vise. Der viser en meget, meget lille smule af det, du har oplevet i dit liv, og det, du har bibragt vores fag. Der har Anne-Maja fået mikrofonen. Yes, tak for det. Jeg vidste godt kunne lige kigge lidt på dig, Lise. Kære Lise, her på det seneste er der blevet sagt og skrevet mange ord om dit lange, imponerende virke. Der er udkommet en biografi, Jacob Bent Jensens De Første 100 År, og du er blevet interviewet, citeret og kommenteret. Så jeg vil godt tillade mig at åbne denne motivationstale med en personlig anekdote,
Og det er faktisk det, uanset hvor jeg kommer hen, når jeg siger, at jeg lige mødte Lise Nørgaard. Nå, jeg har lige en anekdote, de kan fortælle. Enten har de deres mormor boet skråt over for dig i Roskilde. Alle har mødt dig. Alle, der har mødt dig, har en anekdote, og jeg har også en. Jeg vil gerne fortælle den her anekdote om et menneske, altså dig, der var så generøs at hjælpe mig med min hovedopgave på Journalisthøjskolen for 40 år siden. Jeg skrev speciale på Journalisthøjskolen, og Lise, du var chefredaktør på Hjemmet. Jeg havde sat mig for at skrive den endegyldige sammenlignende analyse af klædekunstens historie og verdenshistorien. Intet mindre. Lise svarede tålmodigt på mine spørgsmål. Du lå højt, og du havde sådan nogle dødsmarte ovale briller, som røg op i håret hele tiden. Og så gjorde du mig opmærksom på, at den der sene 70'er maskandisermode, som jeg var så glad for, og helt vild med, den var både krukket og det rene pjat. Så sagde jeg, hvad skal man gå i andre folks aflagte tøj for? Vi svigter jo beklædningsindustrien på den måde. Næ, vi skal købe nyt tøj og holde hjulene i gang. Og jeg tænkte, det var egentlig ret cool sagt, så jeg forlod Gyldenbærhus og Hjemmet i min maskandiserkjole og tænkte, wow, hun er godt nok cool, sikke et forbillede. Og sådan har det været lige siden i vi mødte hinanden første gang. Få publicister i Danmark har det vid, synes jeg, som du er begavet med. Et vid, som du har drysset ud over alt, hvad du har bedrevet, som forbrugerredaktør og socialreporter, som korrespondent i efterkrigstidens Europa, som kvindebevidst brevkasseredaktør, som satiriker og manuskriptforfatter, som chefredaktør og som ung journalistelev, og i radioudsendelser som Spørg Bare. Du, Lise Nørgaard, har i en i særklasse skarpsindig åndfuldhed, eller åndfuld skarpsindighed. Det, man kalder et vid. Det er noget, man skal arbejde hårdt for. Det kommer ikke sådan af sig selv. Et vid, som vi efter min mening skal til USA for at finde mage til. Journalisten og anmelderen Dorothy Parker havde det der wit. Et lune, der er indsigtsfuldt og afslørende ironisk, uden at være fladpandet sarkastisk. Det var Parker, der i en boganmeldelse er krediteret for at sige, denne roman er ikke en, man bare lægger fra sig, nej, man skal kylde den hen i et hjørne af alle kræfter. Nora Ephron er en anden amerikansk mangefacetteret journalist, og hun havde det også, dette vid. Hun havde lært af sine forældre, at intet er så skidt, at det ikke kan blive en god historie på et tidspunkt. En skønne dag. Og det fik hun faktisk meget glæde af, da hun skrev bogen til Ægteskabet og skiller. Den handlede om hendes egen skilsmisse, og hendes utro mand, kollegaen Carl Bernstein, ham der blev så berømt for Watergate-skandalen. Og den blev en bestseller, og til en film med Jack Nicholson og Meryl Streep. Lise, du er i familie med de to kvinder. For eksempel når du siger om udviklingen i Danmark, danskere er så gode til at rose sig selv. Det kan ikke nytte noget, at vi bliver ved med at forsikre hinanden om, hvor fantastisk dygtige vi er, og smukke og kreative. Den gælder ikke længere. Vi skal have fingeren ud. Det er dejligt. Lise Nørgaards karriere peger frem. Den viser vej, efter min mening, ind i de næste 100 år. Det er din genremangfoldighed, som det vist nok hedder. Din genremangfoldighed, som jeg tænker på og respekterer. Du er en meget moderne publicist. En, der spiller på adskillige strenge, folder dit talent ud på flere platforme, som det hedder i dag. Og deri ligger der inspiration for generationer af yngre kolleger. Hvis Lise Nørgaard bare begyndte sit publicistiske virke den dag i dag, så er jeg overbevist om, at hun ville være Danmarks mest populære blogger. Af den kritiske og velskrivende slags, selvfølgelig. Og så er jeg helt sikker på, at du vil skrive de skarpeste tweets på 140 anslag, som vi nogensinde har læst på dansk. Det er et stort publicistisk virke, vi hylder i aften. 82 år har det foreløbig varet. 82 år har du leveret varen. Du er et forbillede, du er en kilde til inspiration. Hjertelig tillykke.
ved at vende mig om og sige mange tak til dig, Anne, og til Publicistklubben og til komiteen, der har været så lidt sindelig at udnævne mig til deres publicist. Det havde jeg jo aldrig troet. Og hver gang jeg får sådan en hæder af en eller anden slags, og denne vil jeg egentlig betragte som en af de allerstørste, så jeg tænker jeg på mine lærer på Roskilde Katedralskole. De ville altså, jeg tror, de roterer i deres grave over alt det her. Og jeg vil også sige, at hvis nogen havde sagt til mig, der var 16 eller 17 år, at jeg en dag skulle blive så kendt, at jeg har min en rød løber og blev fotograferet, så vil jeg sige, vil jeg sagt, kan det ikke blive i morgen? Senere i livet, så ved jeg ikke rigtigt, så skal man jo leve op til så forfærdelig meget. Men det, at jeg har modtaget en Publicistpris, jeg har jo engang før fået en almindelig en. Men blev uddelt, og der var jeg meget, meget glad og meget bæret. Så jeg kan nok regne ud, at jeg i dag er endnu mere glad og endnu mere bæret. Og tænker over, hvad mit journalistiske liv egentlig har givet mig. Altså det at være journalist gør, at man, hvis man virkelig går ind for det, så er det, at man går glad på arbejde hver dag. Måske er der en dag sådan med redaktionssekretæren, og så også, man synes kunne være anderledes, men man står alligevel fløjten op næste dag og har det vældig godt. Det er dejligt at se så mange unge mennesker, og når jeg læser mine aviser, og jeg læser flere aviser hver dag, så ser jeg, hvor mange dygtige journalister der også er i dag. Dejligt at se, og held og lykke til jer alle sammen. En journalistisk eller redaktionel eller kunstnerisk beslutning, der har gjort dig bange? Ja. Nej. Når jeg tænker efter, så har jeg ikke været rigtig bange. Jo, en gang, så har jeg været lidt bange, de gange, jeg har været i Sovjetunionen. Og der hele tiden var sådan en frysefredrik rundt efter en, og skal se, hvad man laver, ikke? Fordi det er jo sjovt, selvom man... Det samme udtryk som kemikalien, ikke? Ja. Men selv, altså, når man går rundt der, så tænker man, hvad mistænker det mig for? Er det bange for, at jeg skal omstyrte revolutionen dengang, den er til stede? Det gjorde den jo af sig selv. Det er ikke min anledning. Men nej, jeg har ikke rigtig været bange. Hvad er den vigtigste egenskab? Hvad er det vigtigste karaktertræk, en journalist skal have? Nysgerrighed. Jo, og så, jeg vil sige også disciplin. Jeg har set så mange virkelig store journalister, eller dem, der havde evnen til at blive store journalister, der altså pludselig er skredet ud over vejkanten, og er gået ned, og så har jeg set nogen med faktisk et ret lille talent på det skriftlige. Ja. Hvem tænker du på specielt? Det vil jeg ikke sige. Nej. Men altså, der er nogen, selvom man har svært ved det, så tror jeg, at man kan komme op og få en dejlig tilværelse som journalist. Og selvom man har et stort, stort talent, hvis ikke man har disciplinen, så var det. Lise Nørgaard, min demand.
Og nu er vi så kommet til uddelingen af fortællerprisen. Til at præsentere prisen, introducere kategorien, og de nominerede kommer her, politisk redaktør på Fyns Stiftstidende, Elisabeth Svane. Elisabeth!